Hammershøi har malet det her maleri med korte, næsten gennemsigtige penselstrøg, så man mange steder kan ane den lyse grundering, der ligger på lærredet nedenunder. Med tiden er oliefarven blevet lidt mere transparent, så man kan også se Hammershøis fortegning, som han lavede på lærredet med blyant og lineal, før han begyndte at male sit motiv. Man kan også skimte nogle skibsmaster i tomrummet mellem bygningerne. Den her malemåde med de korte, lidt gennemsigtige farvestrøg giver en lidt tåget, svagt flimrende karakter til maleriet. Umiddelbart kan farven også se lidt grålig og ensfarvet ud, men kigger man nærmere efter, så er der en hel række nuancer af violette, brunlige, grønlige, gullige, og der er også forskellige slags hvide. Vi ved fra undersøgelser, at Hammershøi brugte mere end en slags hvid i sine billeder. Han brugte både den, der hedder blyhvid, som er en lidt varm hvid, og som er mere dækkende. Og så brugte han en, der hedder zinkhvid, som er mindre dækkende, mere snehvid i tonen, mere kølig i farven. Et eksempel på den hammershøjske måde at male på, som er en lidt anden teknik end det her billede, er hans interiør med staffeli.